Aler. Fucking ready, man. Jeg skal trykke ready. Vi starter bare lige. Vi starter med det der. Ja. Så er der en, der... Ej. Ja, der er impact på. Bare reset. Ja, der er collision. Ja, okay. Hvorfor, jeres bolde er bare helt lysende hvide for mig. Jamen det er den også. Er den også det, vi er, eller? Ja. Og jeg har ikke lavet den om. Oh my god, are you kidding? Når den ser sådan ud, eller hvad? Ja, ja. Min den Jeg er ved ikke, sort hvorfor dog. min- Personligt har jeg valgt. Personligt. Og der er ikke andre, der jump. Du ved da ikke, om der er andre, der har spillet på min account. Nej. Vel smart ass. Men jeg ved ikke, hvorfor min der blev reset hver gang jeg spillede det spil. Okay, bro. Fuck dig, Mads. Dig, Mads. Det var da voldsomt irriterende, den der bold, du har, Alex. Skal jeg lave den om, eller? Jeg synes, var den Ja, helt irriterende, fordi den skyder ikke, som jeg vil. Er den bare mega hvid på dig, eller? Ja, den er fuldstændig ligesom sådan, der er et eller andet galt. Nå. Ligesom, at men det kan godt være, at det var... Jeg vil have trykke surrender, men Du ved. never. Katar. Hov. Det var sgu ikke meningen. Han skal tage det stille og roligt. Jamen, det ved jeg ikke, man skal. Kan man komme op på en anden måde, eller? Bare prøv. Det var lidt for stille. Det var for hårdt. Nej, det går helt galt nu. Selvfølgelig. Nej. Det er de kaninører, der bare er dernede. Ikke, hvad det er. Ej. 18. Jo, det er kaninører, det der, mand. Ja, men... Så en ballsack som mund, eller hvad? Yes. Fucking 8, mand. Gik jeg bare for at være nummer 1 til sidst. Really? Nej, hvorfor gjorde du det? Eller? Han er foran. Det var sgu da heller ikke meningen, mand. Jeg var sgu da selv rød i, hvis han ikke var rød i der. Hov. Det er masser svært så meget. Ja. Okay. Over bakke. Det er fandme over bakke. Hvordan er man freeviewer? Ja, det kan jeg. V, B, eller? V tror jeg. Er det V? Ja. Som er ved. Jeg skød lige først den. Nej. Der er en af dem, der er reset. Så vi skal restarte den. Men jeg har givet op. Hvor det er fucking irriterende. Det er bare en warm-up, bare rolig. Det er i gang nu. Den tæller ikke den her. Hvad mindre jeg vinder. Det er bedre nu. Jeg forstår ikke, hvorfor du ikke siger noget til Kasper, sådan er lige så hvid. Ja, den er så. Din er lidt lyserød nu. Men guldbag oven på hovedet. Men den er stadigvæk fuldstændig ligesom sådan, der lyser op. En guldbæ, ja. Jeg er blevet inspireret af Reebok. Jeg var inde i museum. Fair nok. Dammit. Okay, er det her, jeg Jeg thrower? mener, dammit, det var sgu da fucking godt. Du kan godt lige give mig et puff. Fuck mig. Det var træls. Ja, det var mig, der sagde, at jeg hyrede ham, ikke? Ja, det havde du vel. Ej, ja, Kasper. Oh my god.
Det er karma for ikke lige at skyde mig i der. Okay, Åh, jeg hader det her. first shot. Det er der nogen, der øver sig. Hvem? Kasper. Nej. Mads, Det hvorfor var hænger godt, du på mig? det var godt, I stod der. Seriøst? Nej. Så gør jeg det samme. Mit var værre. Hvordan er det lige, man gør det der, for man resetter Er det ikke før, så skal R, eller man hvad? gå i. Nej, jeg tror, du er helt tilbage, der var jeg sikker på. Nå, ja. Jamen, hvad fanden? Men kan du gøre en, så du bare kommer og... Jeg er tilbage, hvor du skød for. Mm. Det var egentlig... Okay, controls, they were Findings. useless. Godt nok. Destroy Potter. Right mouse. Reset button. last. Nå, det er F. Det er F. Det er meget store nogle af de her huller der. Ej, du er klam. Selvfølgelig. Flyt dig. Det er sgu da dig, der skal flytte dig, mand. Flyt dig, mand. Ja, fuck. Og lort. Kom on. Jeg var dum. Det var virkelig tæt på. Så må man sige. Du er en foran. Mig? Ja. Jeg er sgu ikke foran, det er Mads. Det er Kasper. Du er en foran mig. Vil Ja. Mads. Lige for... Nå, okay. Han gør det altid. Kommer lige igennem der, eller? Oh my god. Fucking svagpisse sgu det der. Lige hvad gør det igen. Jo, det er den. Hvis man lander op i deroppe, så kommer man videre nu. Yes. Nej. Det var du overhovedet ikke. No. Det var vildt, det der. What? Nej. Nej, kan du ikke komme over den der? Jo, det kan man godt. Man skal bare have rimelig meget fart på. Nej! Jeg bouncer op med dig, Kasper. You fucking Nej, du ramte ikke mig. Jo, jeg gjorde så. Jeg hørte det sgu da. Det er ikke på min. Jeg tror, det var mig, du ramte. Ikke, Nej, nej, her. jeg- Han var Nå. her. Åh, du- Han var her. Jeg tror, det var staven, du ramte. Nej, det var det. Oh, Nej, du der kan var en. ikke ramme den der. Nå. Den bouncer op af dig. Jeg hørte det. Fuck, hvor nederen, mand. Nej, hvor fucking nederen. Nej. What just happened? Når jeg bliver ramt af en bold, jeg tænker, what the fuck? Nej! Jo, Are you sådan. kidding me? I Kom fortsætter du bare. over på det? Kom du Nej, jeg over gør på ikke. det? Ja, du gjorde. Nej, går jeg. Nå. Lol. What the fuck just happened? Spørg Kasper. Kasper. Nej, du skal ikke skyde mig over nu. Du er klam. Det var da det samme, der skete med mig, tror jeg. Skal jeg fandme derover? Altså, men fordi andre gør det, betyder ikke, at du også skal gøre det, vel? Så, Yes. bitch. Uh. Oh Lort. shit. Lort. Åh, Jeg skulle lige sige, at jeg fik den i første hug. jeg troede jeg også, jeg ville. Det ved du ikke. Hvor den anden? Nå, jeg lader den. Det er alt for Hvad hårdt. fuck skete der lige der?
Nej, Jamen, det der Mads. det var da dig. Jeg gider ikke, mand. 3 skud ned, Kasper. Får du den? 59. Skal du have 9 nu? Ryk dig. Stå i vejen. Ja. Nej, jeg har sgu da tabt den for 3 år. Der har du. Hvad satan? Nej, den får jeg ikke i, den her. Ej, ikke med den attitude der. F. Eller ikke Tryk F, ja. Ja, Ja, det er så nej, for sent nu jo. Ja. Tryk R. Så er den helt tilbage. Nej, det var ikke i, dammit. Jeg er glad for, at det er bare en mormor. Der er jeg godt glad for, at jeg sagde det. Det er også. Lol, var det sidste? Wow. Fik en taco her. Military hat. Det siger jeg godt nok også. Fik en taco her. Jeg fik ikke en skid, mand. Eller jo, det tror jeg sgu. Det er fordi, du var det sidste. Shut the Har vi nogle nye baner? Eller? Nej. Er det ikke Kasper, ham som ikke er her? Er det ikke ham, der plejer at Jo. finde maps? Jo. Wait, what the fuck? Man kan ændre putter og alt muligt nu. Hvad er det? Men har du mere end en, eller? Nej, men... Har du kun den her standard en? Jo, men det er bare først nu, jeg har set det. Nå ja. Jamen, jeg så det jo lige før, da jeg var inde og lavede den om. Hvad er det for nogle putter? Putter! Roman Shield. Er du klar? Åh. Nå, jeg er spectator. Hvordan? Ah, Jeg var det var... lige Ja. Oh shit. Ah, Oh shit. Kom så. Ej. Sidder fast. flyt dig, Ah, Alex. Ja, undskyld. What? oh my god, man. I don't get it. Du må ikke ramme de der. Nah, okay. So, that much I get. What is going on here? Ja, kom der. Hvad fanden er der foregår? Stop så! I kan da bare lade være med at skyde, når jeg skyder. Jamen hvad helvede? Skyd så, for helvede, Alex. Det er fandme sjovt. Oh my god, 6 skud på den der. Mads. Ja, det var Gør da det virkelig. ellers. Det var da virkelig irriterende. Ej, det er selvfølgelig. Fucking 7. Jeg bliver jo skudt væk 3 gange, mand. Hvor er det her? Hvad skal jeg? Nå. Ja. Okay. Okay. Og det er den der, mand. Kan du se, hvor irriterende det er? Dammit. Stop. Kan man godt skyde over der? Ja, det gør jeg ikke. Det vidste jeg ikke. Det var træls, jeg der. Jeg troede fandme, jeg ville fuck den der op, mand. Kan man? Det kommer godt. Dammit. No way. Nå, ej, det går nu. Oh my god, så gør jeg det bare endnu værre for mig selv. Thank you very much. Og det bliver i hvert fald ikke den her, jeg vinder. Så skal jeg satme til at tage mig sammen. Altså, du har ikke vundet nogen endnu, eller? Det var en warm-up. Er en warm-up ikke? Er det ikke stadigvæk en sejr bare i warm-up? Nej. Oh shit. Nej!
nogle gange, det koster noget mere held end... Ja, det er det. Jeg er enig. Ah! Nu er det seriøst. Det er fucking irriterende, det der. Alex. Jeg bliver sindssyg. Ja, jeg bliver lidt... Op så. Åh, nå. Er du band? Ja, det kan jeg sgu nok ikke. Jo, det kan Tror du du godt. gør det? Hvis du ikke havde skudt så hårdt, måske. What? Det går godt. Are you Det kidding tager me? band igen. Ja, det er brug for ved du hvad, bare Nå, okay. okay. Jeg troede, det skete igen, mand. 8. Fucking kill mig, den der, mand. Oh my... Du fik en holding one. Hvem fik hole in one? Ja, ved du. Kasper, Oh my god. Tag lige det cheat der af, du. det var vist mere held på standen. Det tror jeg masser af ret der. Jeg skal spille med Anders. Seriøst. Ja, fuck. Det er godt, vi ikke har mig. Ja, cheater. Cheateren. Ja. Ah, den er den har jeg aldrig held med. Come on, mand. Seriøst. Jeg har aldrig held med. Skub lige til mig. Ja, Du må- jeg har heller aldrig jeg held tror, jeg har fået en holding one på en gang. Fucking fucking dickhead, over. mand. Det er i hvert fald ikke den her. Jeg ville have fået en holding one, hvis... Det ville jeg også, hvis den bare var gået i første gang. Nå, men hvis, hvad det han hedder, Kasper han bare gad skyde mig. Bare lige, giv mig en lille puff. Men nej. Really? Jo. Holding one. Nej, jeg var oppe i, så røg jeg ud igen. Fuck, hvad er det, mand? Hvor langt? Jeg kan ikke se, hvor langt jeg skyder min potter. Nej, han bliver... Nej. Og den er faktisk god, Jeg den sad der. der. Den går i. Nej! Fucking hell. Man, Jeg kan virkelig ikke se... Jamen, jeg var mega tæt på nu. Dammit. seriøst. Nej. Oh my god. F? Eller? Du skal trykke et F. Jeg gør sgu da bare sådan der. Du starter jo samme sted, hvor du skød før. Nå, ja. Er der næsten alligevel. Nej! Det er du jo ikke. Det var jeg. Wow. Det fuck jeg bare masser. Nå ja, okay.